Mit navn er Erik Jacobsen. Jeg er overlæge her på Onkologisk Ambulatoriet i Esbjerg. Og normalt arbejder jeg i Vejle, men er så her i Esbjerg indtil 2 dage om ugen for at være med til at hjælpe med at behandle kræftpatienterne her i Esbjerg. Jeg har arbejdet inden for det her område i 25 år, og de sidste år har jeg arbejdet dels i Vejle, men også her i Esbjerg. Og det er fordi, vi vil gerne være med til at støtte op om, at vi giver den samme behandling her i Esbjerg, som vi kan tilbyde i Vejle, sådan så mange som muligt kan fortsætte deres behandling og få deres behandling her i Esbjerg. Og få det med den samme kvalitet, som man kan tilbyde andre steder. Jeg har arbejdet inden for det her område i rigtig mange år, og grunden til, at jeg gør det og fortsat vil gøre det, det er jo fordi, jeg har det rigtig godt med det her arbejde. Jeg har det rigtig godt med mine patienter, fordi jeg synes, jeg kan gøre en forskel på dem. Og jeg føler også, at de giver mig det tilbage, at de føler, at jeg gør en forskel på dem. Det er det, der i det daglige driver mig til at fortsætte med at arbejde inden for et område, som jo faktisk er et tungt område, fordi man møder rigtig mange skæbner i den her dagligdag. Der er mange svære samtaler, når man skal fortælle folk om en sygdom, som kan gå hen og dels begrænse deres livskvalitet ganske alvorligt, men også kan begrænse deres livslængde. Og som i sidste ende i mange tilfælde kan tage dem af dage. Det giver anledning til mange svære samtaler, men også samtaler, hvor man kommer tæt ind på folk, og man kan være med til at give dem nogle håb, selvom det måske synes at være håbløst, det de er ude i. Man kan også ved de samtaler fortælle dem om de muligheder, der er, og give dem et håb omkring noget behandling, som måske kan lindre deres sygdom, og som kan gøre, at livskvaliteten i den tid, de nu har tilbage, kan være væsentligt bedre, end hvis vi ikke havde kunne hjælpe dem, som vi heldigvis kan i mange tilfælde i dag. Og heldigvis i de fleste tilfælde. Så har vi også mange gode samtaler, hvor vi kan fortælle folk, at nu har de været igennem et behandlingsforløb, og som vi kan se det nu, der er der ikke mere sygdom tilbage. Vi mener, de er raske, og vi vil egentlig anbefale, og vi anser dem for at være raske, og vil anbefale dem at komme tilbage i et normalt liv, og leve fuldstændig som andre mennesker, som ikke har været det her igennem. Vi ved godt i de samtaler, at man kommer ikke igennem sådan en diagnose, man kommer ikke over sådan en diagnose, uden at det ligesom ligger en sten i deres rygsæk. Men det vil vi også meget gerne hjælpe dem med at komme tilbage til et normalt liv igen. Og det bruger vi også mange ressourcer på, og mange samtaler på. Og det føler vi også, at vi hjælper rigtig mange med.